EDB-centeret Holstebro er din professionelle IT-partner. Vi dækker alt fra enkeltsalg til private og erhverv til komplette IT-løsninger og drift. Vi har en erhvervsafdeling og in-house serviceafdeling, så uanset hvilket IT-behov du har, har vi en løsning. Kontakt os på telefon 97 41 00 34 eller besøg vores butik med stort udvalg til både private og erhverv. EDB-centeret Holstebro. Vi tager hånd om IT.